Anana, jeg sender live fra Ishøj. Jeg står her med Ishøjs borgere, der til daglig cykler deres børn til de forskellige institutioner. Er det ikke også rigtigt? Ja? Ja. Præcis. Det er også bare noget, vi danskere har som fælles kultur. Altså cykling. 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 Mit navn er Anna, live fra Ishøj. Faktisk har jeg tænkt over det, siden jeg kom til Danmark, dengang jeg var 6 år gammel. Der er dansk, og jeg er dansker. Jeg husker tydeligt første gang, jeg så sne, og jeg kiggede op, og jeg kunne se de her små, hvide kugler, der nede fra himlen. Jeg kan huske, der var en, der sagde, at alting bliver så smukt, når det er så vildt. Efterfulgt af, når alting er så vildt, så er det som om, at det er ren, smuk, og jeg er fredelig. Jeg kan huske, at jeg blev 10 år gammel, der fandt jeg ud af, at jeg ikke var hvid. Og det var her, mobningen begyndte. Jeg husker tydeligt, at jeg tog nogle ekstra lange bade. I hvert fald bare et forsøg på at vaske min farve af. Bare lidt. Hvad fanden var de hvide mennesker, der adopterede mig? Var jeg dansker? Var jeg brasilianer? Tydeligt. Mobning, det fortsatte også for de voksne, der kom i folkeskolen. Vil du lige gerne? Jo, selv tak. Det er godt at se Ishøj-mennesker, de stadig er i gang herude. Jeg husker tydeligt, at jeg var 13 år gammel, og jeg stod foran klassen, og jeg skulle lave matematikopgave her på tavlen. Og min lærer havde bedt mig om at skrive nogle ting op, og det havde jeg gjort. Så jeg bedt ham om at fjerne det, så det gjorde jeg. Jeg skulle passe på, at jeg ikke smidte af på væggen i valgkarten, sagde han. Og jeg husker det tydeligt, fordi den dag, der var alle mine interesser for matematik. Og fuck tal, altså vi har en lommeregner på vores bil, så hvad skal vi bruge tal til? Er det ikke? 100, mand. Hvad hedder det? Synes I, jeg ligner sådan en kriminel? Hvad hvis jeg gør sådan her? Jo. Stadig ikke. Det er jeg glad for. Så kan det være, at det ene af jer, jeg kan sætte mig på siden af i bussen, næste gang jeg tager bussen. For jeg husker tydeligt, da jeg satte mig ned i bussen, og der er ingen, der gad sætte sig på siden af mig. Det var som om folk, de var bange, eller jeg ved ikke, de ældre, de ville hellere stå op, eller vente til jeg var stået af, eller så de kunne sætte sig. Og jeg husker også mobning, det kom også fra familien. Da min lille 8-årige nevø, han kom løbende. Onkel, du er en dværg, du er en dværg. Og selvom det er kærligt ment, så gør det stadig ondt. Og det er som om, når man bliver mobbet for folk, som man elsker, man holder af, eller familie eller venner, så vejer ordene lidt mere, og de er måske lidt tungere. Ja. Så blev jeg 18 år gammel, på en tid siden. Og ja, der lærte jeg hiphop, teater og musik og skuespil. Og det blev et pusterum for mig, men jeg kunne bare være mig. Uden at der nogen, der skulle dømme, hvem jeg var. Hej alle sammen. Jeg hedder Richard. Og jeg er dansker. Hvad siger I så? Kom så. Okay. Nej, okay. Hvad siger du? Jeg siger ikke noget. Okay, kom så. Når jeg siger hygge, hvad siger I? I siger slik. Slik, slik og slik. Nu går jeg i 7. klasse. Men da jeg gik i 4. klasse, der skal man sove på skolen, ikke også? Det skal man bare. Min årgang, de sover på skolen, men de vil jeg slet med. Hvorfor ikke hygge skyld sammen med vennerne, ikke også? Altså, slet! Min lærer, hvad gør de? De smider dem hjem, en efter en, og jeg forstår det ikke, det er bare slet. Men så min lillebrors årgang, han er mindre end mig, han er en dreng, jeg forstår det ikke. Men hvad gør han? Deres lærer, de henter en kuffert fyldt med slik. En hel kuffert! Og jeg forstår det ikke, vel? Jeg vil jo bare have slik! I bag den bygning, der har de gymnasiet Læk, som er Danmarks største gymnasie. Det blev til CBH Vest med STX, HTX og HHX. Men nu har de slået sig sammen med KTS, Københavns Teknisk Skole. Tilsammen hedder de gymnasiet Next, og
en lejlighed deroppe. Eller allerøst lige overfor frisørsalon. Ja. Vil I se? Ja. Lige der. Okay, lad os tælle. Oh, hej. I så ikke? Hej. I lige så ikke? Hej. Okay, lad os tælle tre gange nedad. 1, 2, 3. Kan I så se lejligheden, hvor de hvide gardiner er trukket? For. Tak, tak skal du have. Trukket for, kan I se den? Ja. Okay, fordi derinde, der bor der en tyrkisk familie, bestående af en mor, far, mormor, mors søster og tre børn. Derinde, der har vi en afrikansk familie fra Kongo, bestående af en far og hans datter. Der er noget, jeg gerne vil sige. Jeg får at vide, når jeg står på den her skamme, så er jeg mulighed for at klage. Jeg har mulighed for at klage. Ja, jeg har mulighed for at klage over, hvordan det er at være ung i Danmark. Og der er noget, jeg vil klage over. Jeg er 3G'er, jeg læser lektier, jeg tager noter og jeg deltager aktivt i timerne. Det kender I vel godt, ikke? I hvert fald, jeg får gode karakterer, og jeg vil sikkert have fået bedre karakterer, hvis det ikke lige var fordi, at der var en anden elev, der fik kredit for at sige præcis det samme som jeg. Okay, forestil jer, at læreren spørger, hvad er hovedstaden i København? Jeg vil svare, nej, hovedstaden i Danmark, spørger læreren. Jeg vil svare København. Læreren vil sige, ja, korrekt. Men 2 minutter senere, okay, 2 minutter senere, rækker en anden elev hånden op og siger præcis det samme som jeg. Præcis det samme. Og læreren reagerer sådan her. Ja, wow, perfekt, godt gået. Og jeg sidder der og tænker, jeg har lige sagt det der for 2 minutter siden. Det skulle da ikke være, at en anden elev får bedre karakter end mig for at sige præcis det samme. Kan I følge mig? Kan I følge mig? Ja, præcis, det er ikke fair. Og jeg vil godt gå op til læreren og sige, det der, det er ikke okay. Det er simpelthen ikke okay. Men, ja, jeg vil ikke virke streng. Jeg er et hyggeligt menneske. Det er en del af min opdragelse. Jeg vil bare ikke virke streng. Fordi jeg er et hyggeligt menneske. Det er jeg virkelig. Det er okay, for vi kæmper alle vores egne kampe i livet. Folkens, følg med mig den her vej. Kom så! Kom så, kom så. Pæs, tempo, kom så. Tak, mange tak. Ja, altså, så mærkeligste, tak skal du have, så går vi i sig op i motion, sundhed og grønt. Vi motionerer, vi er aktive, vi spiser frugt og grøntsager. Vi er aktive. It's hard to change on yourself. Det er svært at ændre på sig selv. صعب ان تغير من نفسك عشان ترضي الاخرين. It's hard to change on yourself. Det er svært at ændre på sig selv. Det er svært at lave om på sig selv for andres skyld. Og er det det værd? Er det virkelig det værd? At lave om på sig selv for at blive en del af noget, man allerede er. Men alligevel ikke helt. For det er som om, folk ser mig, jeg er her midlertidigt. Og jeg vil forsvinde herfra. Jeg ved ikke helt, om jeg har indset det, eller jeg bare har accepteret, at det er svært at ændre mig for at blive en rigtig dansker. Jeg elsker Danmark, og jeg kan ikke forestille mig at bo i et andet land. For det her jeg er opvokset, det her jeg er opdraget, og det her jeg har fået mine danske normer og har lært den danske kultur. Så fortæl mig lige.
hvorfor det her land har så mange fordomme om mig og dem som mig. Jeg er lige så meget dansk som dig eller dig. Hvad er det, der gør dig mere dansk end mig? Er det fordi, jeg ikke har en dansk mor eller en dansk far? Jeg kan huske, da jeg lige var flyttet til Ishøj. Det var en svær tid for mig. Jeg blev mobbet af andre børn, fordi jeg var for meget dansk. Og andre børn, der lignede mig udenpå. Eller hvorfor skal jeg igennem så mange ligegyldige ting, bare for at søge om dansk statsborgerskab, når jeg har gået i børnehave, folkeskole og går på gymnasiet lige nu, som alle andre danskere har? Hvad er det, jeg gør forkert? Behøver jeg virkelig at give op på min forældres kultur for at beholde den danske kultur? Kan jeg ikke have to kulturer? Behøver jeg virkelig at give op på min personlighed eller ændre mig selv for at blive en rigtig dansker? Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad en rigtig dansker er? Jeg er træt af at få kommentar, gang på gang. Skriv hjem til dit eget hjemland. Tag lort af, du har på hovedet. Jeg kan huske, at jeg var ude at spise med min familie. Og jeg skulle til at betale. Det gik noget galt med kortet. Og i det, der gik noget galt med kortet, råber en mand efter mig. Typisk jer! I betaler alligevel aldrig for noget! Skriv hjem til dit eget hjemland, og tag lort af, du har på hovedet. Det kan jo ske. Det var mit valg, at jeg skulle bo i Danmark. Og nu bor jeg her, og jeg er glad for det. Så tror du virkelig, det er nemt, når du kommenterer, at jeg skal skrive hjem til mit eget hjemland? Og jeg virkeligheden er i vores hjemland. Eller når jeg besøger min familie i Jordan, så kunne man tro, jeg vil føle mig mere hjemme. For her ligner alle mig. Men nej, de ser på mig præcis med de samme øjne. Hinden fra mig. Jeg er træt af at føle mig anderledes. Jeg er træt af at føle mig nyttesløs. Og jeg er træt af at føle mig ensom. For lige meget hvor meget jeg kæmper, lige meget hvor meget jeg viser min kærlighed til det her land, så bliver jeg stadig set på som hende fra mig. Ja, jeg er prinsesse. Ja.
påtage sig en bestemt opgave. For eksempel, så har jeg Seb. Nej, hvor er det dejligt. Seb, han er en personlig detektiv. Hvis du nogen af mine ting skulle tage at forsvinde. Og så har jeg også Lala. Lala hæver sig på folk, jeg er vred på. Det går ikke, en prinsesse at miste sin stemme. Okay, se min kjole. Den er meget smuk, det ved jeg godt. Den her Dorte syd. Dorte, hun syr alle mine kjoler. Og jeg har en masse. Og så er der så mange, der prøver at forgifte mig og komme af med mig. Så derfor har jeg min helt egen security. Jeg kan ikke sige det, men det er lige meget whatever. Og så prinsessen her mig. Jeg har mit eget værelse. Og i mit værelse har jeg brug for pøbler, som jeg vil sikkert kalde det et slot. Men prinsesser kalder det et værelse. I mit værelse har jeg et rum fuld af. Jeg har et rum fuld af kjoler, smykker og sko. Og så har jeg et rum fuld af lakrids. Din ren, ægte lakrids. Og det er så lækkert. Og det stinger. Det smager så godt. Og så har jeg et rum fuld af sæbebobler. Brug sådan nogle sæbebobler. Kom så. Det er så dejligt. Jeg har et rum fuld af sæbebobler. Jeg får sæbebobler den vej, den vej, og så den vej. Det er så dejligt. Og så var jeg så glad for, at Danmarks befolkning tager sig af mig. Og så kongen og dronningen, mine forældre, de har et slot. Lidt derhen. Fordi de skal ikke have lov til at bestemme over mig. Jeg skal fortælle en historie, og den her historie, jeg skal fortælle jer, den er sådan ret personlig, men alligevel ikke. Og jeg kommer faktisk først ud med den. Som barn får vi jo altid at vide igennem eventyr og religion, at der er godt og at der er ondt. Vi har Gud, og vi har Satan, og vi har prinsessen, og vi har trolden. Jeg havde seriøst den sygeste krig op i mit hoved. For var jeg så det gode eller det onde i mit eventyr? Jeg var forvirret. Jeg var forvirret omkring min religion, min seksualitet. Hvem er jeg? Så for 4,5 år siden, der var jeg på ferie med min familie i Tyrkiet. Og en aften, der tog jeg ned til poolen. Jeg havde lavet lidt research. Jeg fandt ud af, at det i gennemsnit du tager 2,25 minutter for det overstået, hvis man binder sig fast til bunden med et reb og indtager præcis 12 liter klorgang. Kærlighed. Jeg tænker på kærlighed. Altså, vil jeg nogensinde opleve rigtig kærlighed, og med hvem og hvordan, og vil jeg så også kunne være i stand til at leve op til mine forældres forventninger? Eller vil jeg tænke på min søde nabo Isak, som hilser på mig hver morgen? Eller min mor? Okay, lad mig spørge jer. Hvor mange nationaliteter har vi i Ishøj? Ja, sagde du? Ja! Sådan! Hvad er Bosche? Ja. Kakaoen, ikke? Er den ikke typisk København? Typisk København? Ja, den smager. Ja. Altså jeg synes, den smager typisk Ishøj kakao. Er du sikker? Mhm. Smager typisk Ishøj. Lad mig lige smage. Ej, jeg giver Prosje ret. Den smager typisk Ishøj. Ej, stop jo. Du har Ishøj, hvad? Jeg giver ret. Marvin, han har ret. Smager København. Nå, må lige smage
det samme. Jeg er ligeglad, hvad du siger. Jeg synes, det smager København. Altså, nu er det ikke med hænge. Men så kan du smage en gang til. Det smager altså typisk Ishøj. Jeg er ligeglad. Det smager København. Det smager Ishøj! Hold. Jeg ved, hvor det her fører hen. I to bliver aldrig enige. Er nået til et punkt, hvor jeg ikke giver en fuck. Vil have det sådan her, til mit hjerte siger stop. Og bare rappe dig ud af, til den dag jeg giver op. Du hører dig med tekst og rykke. Jeg giver op, til du siger græsset det grønne. På den anden side, shit det kun er min drømmer. Dårlig film, det går ned. Har oplevet en masse på grund af min hudfarve. Som om jeg kommer til Danmark for at guld grave. Prøv bare at holde mig oppe. Derfor rappe noget, der ikke må stoppe. Plejer min teknik, så I kan se den vokse. Eller bokse med de ting, som du slås med. Føler mig som en tørste, derfor jeg bliver nødt til at boste. For vi kan ikke fucking se det, det er 100% hver eneste gang jeg står på en scene. I'm bricks of dope, jo det vil jeg mene. Men i stedet for, vil du egentlig sidde hjemme og stene. Yo.